Det er jeg ikke vil nævne. Jeg må ikke sige sådan nogle grimme ord. Hvor sjovt det er. Jeg må ikke fortælle sådan nogle grimme ord. Jeg må sige, jeg må ikke snakke så grimt. Okay, og så gik ham der handy ud. Har jeg ikke sagt til, at du skal snakke pænt om min handy? Altså helt ærligt, du sagde, at jeg så godt må kalde ham handy, ikke? Og så går han selv ud, og så kan jeg sige, at jeg er varme, og så gik handy ud. Og så siger du, at jeg ikke må kalde ham handy. Ja, hvad fanden bliver du der at sige, min unge han er handicappet? Ja, du må godt. Jeg tager mig. Hvorfor lagger den? Lag. Der er en, der skriver til mig. Der var en, der skrev til mig. Hvad fuck skrev til mig nu? Ikke mig. Lukas din lort. Ved I, hvorfor han siger Lukas din lort? Hvad? Nu vil I høre, at du kalder ham Lukas din lort. Ja. Så skal vi bare høre samtalen. Jamen, det. Vi vil bare give, hey, jeg må ikke gå på link. Jeg må ikke gå ind på klamme pornosider. Du gør det alligevel. Ja. Altså, det er det sidste, ikke? Jeg skal nok. Ej, så har jeg kraftigt med en fucking Glock. Nej, 8. Fuck noget. Det bliver jeg glemte, at vi havde... Gå nu væk. Prøv at se, alligevel, jeg gør ikke en skid, og alligevel vinder vi. Ja, okay, det er en video, I gør. Den er faktisk godt kedelig. Cause I really hate you. I really like you. To want me to. Vil du snakke med mig mere? Jo. Jeg sidder bare dybt koncentreret midt i et game her. Nå, men skal jeg så ukoncentrere dig? Det gør du bare. Ej, hvor er det klamt. Det kan godt høre, jeg keder mig faktisk okay med gange. Jeg kender det godt der med, hvis din næse klør. Ja, det gør jeg godt. Min næse er helt rød. Altså en varmeknop, og mine varmeknopper, de klør helvede til, og så kommer jeg til at krasse i dem alligevel, men så bliver min næse bare rød af det. Jeg skal gerne høre lidt musik, er det okay? Du må godt høre musik. Men jeg skal også mikrofonen fra. Nej, det gør du ikke. Vil du gerne have, at jeg skal synge? Ja. Så luk røven, nej. Okay, jeg skal nok lukke røven, mens du synger. Du er godt klar over, at de kan jo høre os jo. Også mig. Ja, men jeg kan bare synge med. Nej, for du kender jo ikke sangen. Jamen, jeg kan høre sangen, så det gør ikke noget. AVP. AVP, hvad fanden er det for noget? Okay, så skal du gå på det her. Det er mega godt, det er sådan noget rock, eller det er mega godt. Jamen, jeg lige det. Nightcore, fucking nice. Hvad? Bare nice musik, det kan vi høre. Ej, det kommer an på, om der er copyright på. Copyright, hvad mener du med det? Jeg skal lige se nogle venner her, at jeg optager. Altså, hvad betyder copyright? Det betyder, at det er kunsten. Du må ikke tage musik, der er lavet copyright på. Frederik? Jo! Jeg sidder lige og optager lidt Let's Go. Nå, for i helvede, så er du ikke lige at komme ind. Det kunne jeg godt have sagt, skulle jeg det? Ja, det skulle så. Okay, nu er jeg bare totalt hardcore inde i CSGO, mand. Ja. Skal jeg streame på kanalen? Det går det bare. Så der kører jeg op. Hvad er det, det hedder? Hvad er det for noget, du siger, man ikke må gøre? Hvis der er copyright, så må du ikke lægge dem musik, sanger har lavet. Eller bruge folks navne. Ja. Hvis det er deres fulde navn. Jeg bruger ikke deres navn. Nej, copyright, det er... Jeg bruger... Frederik, musik kommer du? på videoer, men altså jeg har kun fået copyright én gang på en video, hvor jeg brugte en eller anden rap-sang. Og rapperen var død! Ja, så er det sikkert Tupac. Jeg tror ikke, det var ham. Det er i hvert fald noget, det hedder... Jeg gør... Ej, du står Gravity til. Cool. Jeg gør sgu da ingenting bare ved at høre musikken, eller? Nej, det gør det faktisk ikke. Nej, men hvis jeg også lægger den ind i min optagelse, så
Bliver det. Det må du ikke, det må du helst ikke. Altså, så bliver din video slettet. Jeg har gjort det med en Minecraft-video, hvor jeg har brugt noget musik på et stream. Jamen, kan du så høre musikken, Frederik? Nej, kun hvis jeg spørger først. Altså kun hvis man sender en e-mail til ham Ja, der. ja, men kan du høre musikken, fordi du laver da ikke en video, gør du? Nej, det gør jeg ikke. Han streamer. Så kan du da godt høre musikken nu, kan du ikke? Jeg streamer, og man vil gerne bruge musik på stream, det forstår jeg faktisk ikke. Nej, jamen det bliver alligevel fjernet der, hvor der er copyright. Ikke på, der er ikke copyright på Twitch. Jo, det er der, fordi du bliver bare muted der, så. Lyden Så, vil jeg sgu, så skal jeg sgu da ikke synge for helvede, da. Du må gerne synge. Du må gerne synge andre sange. Fuck, der er en der god der. Han headshotter mig. Jeg kan altså ikke huske. Du må godt synge det, men du må ikke... Hvorfor har du også bum? Vent lige. Jeg skal lige ned til bomben. Jeg glemte, at jeg havde plantet den. Ja. Og plantet den. Det kunne godt det have sagt. Min lyd er nemlig helt nede næsten. Vi ser hvor langt den er. Okay. Min kæreste gider ikke at svare. Hvad skal jeg gøre? Ringe til ham. For jeg har... Bomben springer! Altså, det tror jeg har fundet ud af. Løb! Okay! Farvel! Jeg overlevede det! Au, jeg blev slået ihjel til sidst. Jesus. Jeg tror faktisk, min video den har været i gang i noget tid nu. Ja. Skal vi se, hvor lang tid den ligger? Ja, og nu ved alle sammen, at han har sagt blowjob. Ja, men... du skal ikke skade mig mere. Jeg må ikke gøre skade mere på en til holdkammerat, jeg gør skade på, så bliver jeg smidt ud. Det gør jeg også med min. Blowjob. Hvordan sagde du på det? Nej, optagelsen kan høre det, hallo. Ja, og du har sgu da selv sagt det. Du skal ikke være så pervers lige med det. Justin Bieber! Hallo, ved du hvad? Er jeg pervers? Prøv lige at se på dig selv. Jeg er Justin Bieber! Er du det? Ja! Når jeg går på en autograf. Ja, det må du gerne. Altså, ja, det Nå. har jeg ikke noget imod. Nå, men det har jeg ikke lyst til alligevel. Altså, jeg skal ligesom SV cheat på. Jamen, hvad nu det hedder? Ja, fordi så kan jeg bruge min P, og så kan jeg flyve. Jeg kan bruge min P. Hvad gør du med den der P? Nå, men jeg hører Nej, musik, men og det- så man skal ikke gøre det med P, jeg har bare sat min knap til P. Hvordan har du gjort det? Jeg skal bruge mit spray. Jeg hører musik. Nej, jeg kan ikke huske, hvordan fuck er det med spray. Og slukker mikrofonen. Shit, jeg er god. Det Ja, er SV_cheats. det har jeg gjort. 1. Okay, har du gjort det? Stod der også 1 til sidst? Ja. Så er SV cheats til. Hvad er wallhack-kommanden? Det lige den, jeg lige prøver at sætte på. Til alle? Nu har jeg sat den på hos mig selv. Hvad er kommanden? Hvad er kommanden? Jeg sender den til dig senere. Ja. Fordi jeg kan se dem, så jeg kan sidde og spamme. Headshot! Når du dør, kan du så ikke lige sige det? Jo. Jeg tager det tæt. Har fundet ham. Fuck, hvordan kan dø? Er det dig? Det var et fisse. Du skal ikke bruge den. Ej, jeg tror ikke, du skal bruge den, fordi du bliver bare sådan blå, og så virker det ikke rigtigt. Hvad er kommanden? Det skal jeg nok sige dig. Sig kommanden, eller du får et skud af min sniper i hovedet. Jeg skal nok sige den, bare rolig. Advarselsskud! Jeg tror, jeg kom til at ramme. Nej! Hvem ramte jeg? Det Okay, er mig, Fisse, jeg skal left the game. Kick it like console. For doing too much teen damage. lad os sige sådan, jeg kom til at dræbe jeg kom til at skyde en af mine holdkammerater, og det havde jeg ikke gjort ligesom før, det kan I se. Jeg har 5 ja. cooldown med. Jeg har 4 dages cooldown, så vi må spille med bots. Og vi kan godt optage noget CSGO. Men jeg er livestreamer. Ja, lad os tage noget arms race, så får vi hurtigere keys og sådan noget. Altså armor, eller Jeg ved det, hvorfor virker en stream ikke? vi får hurtigere ting og sådan noget. Ej, oh my god, så har jeg også sat min stream til det som ikke. Så har jeg også sat min stream til Minecraft, ikke? Bøjse. Måske kunne man have det at sætte den til det andet.
Jeg kommer til at overtage mig. Den der, den her bane, den er sjov. Jeg tager den nu. Den er så god. Er det med bots? I really like you. Ja. Så synger du. Ja. Fuck, der er mange bots på mit hold. Ja. Frederik. Hvad? Din video må højst være 15 minutter på YouTube. Ja, flot. Jeg har en video, der var sådan 2 timer på YouTube. Kan du ikke lige sætte SV cheats til? Og hvorfor spiller du ikke med bots? Fordi det gad jeg ikke. Ja, så lige hvad jeg. Det er lige værd, eller vi kan gøre det senere. Nu det skal være lidt til stream. Vi skal lige varme lidt op. Jeg nakkede en. Fuck, alle knifer bare hinanden, mand. Hvis de knifer, så er det jo let. Så ham der den røde her. Jeg kommer på tæve. Jeg er også Marius Ibsen er online. Og Jeanette logger. Altså, lad os nu lade være med at ringe til ham, ikke? Så vi ikke genere ham. Jeg tror, jeg kommer til at gøre skade på mine holdkammerater. Jeg lægger lige nu. Det er lidt lort. Jeg har MP9. Jeg har min Deadly Poison. Min Deadly Poison. Ja! Så tager jeg ham lige foran dig. Og ham der AK-fyren, han er sgu god. Og jeg blev skudt lige i røven. Ham der AK-fyren? Og han headshot. Nej, en eller anden. Han headshotter mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal for min Minecraft til. Vælge mit spil lækker. Jeg dræbte teamleaderen. Så mit spil, det vælger at crash. Nej! Helt seriøst, jeg nakker ham næsten 2 gange. I træk. Fuck, de er gode. Det er også noobs. Ej, de er gode. Hallo, du kan sagtens spille lort til, så må du alligevel få et lidt våben eller skin. Case eller skin. Rigtig mange cases. Hvad? Hallo, hvad for en våben har du? Ej, er du stadig på første? Ja. Jeg er ligesom jeg rendte 2. Det ved jeg godt, men det er fucking irriterende. Nej, vi skyder dem konstant. Fuck, der er en, der allerede er level 7. 2. Din lille sæk. De er gode til headshot, mand. Du er den sidste. Siger du det? Den anden sidste. Så. Du gør det godt, I'm coming back to the game. Så du skyder efter mig? Fuck! Så er der allerede AV! Jeg har allerede nummer 2 våben. Jeg har nummer... Det har jeg også. Svært at nå videre for den. Ej, hvor godt, som jeg har taget. Skyder mig lige rum med sin AV, mand. Fucking noob. Jeg er AK. Jeg er fyse. Ha! Du blev snipet. Jeg har også AK. Nej, tæt på. Jeg skød ind igennem et bræt, mand. Ja, eller... Du tog ham. Steg du i rækken på det? Ja! Jeg skød ham. Hvorfor skal folk altid tage mine kills? Ups.
Hvordan ved folk, at jeg gemmer mig der? De ved det. Altså, er du Ej, blind? jeg synes det er... Så går jeg våben ned, fordi jeg bliver knifet. Det er jo ikke fair, når jeg skyder ham. Eller pistol. Hvordan kan det være fair? Jeg skyder ham lige i klokkeværket, og han lægger sig ned og dør. Og så går jeg rank våben ned samtidig. Fuck, der er en, der headshotter mig. Med spray. Det er fucking svært at headshot med spray. Nu er rank, nej, alle er on rank. Hun 12 liv. Fuck! Ham der Sion er fucking god. Han er allerede... Det er ikke en god idé at hoppe ned på taget. Not good idea. You die. No. Motherfucker. Der er en, der har gold knife. Undgå Sion. Undgå Sion. Det er umuligt. Deres aim er egentlig godt. Hvad? Deres aim er fucking godt. Ja, det er fucking irriterende. Det er det der er fucking irriterende. De rammer fucking godt. Ja, det er deres aim, mand. Nej, jeg så ham gøre det. Jeg så ham knife en. Der var en, der fik en chroma case. GG. Det er fucking godt stå. Ja! Nej! Bagaze people, let's go. take bagaze people, take it bagaze. I don't understand Russia. Let's shoot. Ja! Yes! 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 Første skib skal sejle ud på færdig. Ja, du ved godt, vi er i lufthavnen. Vidste du godt, at i Counter-Strike Condition Zero, der var der missioner? Er det det? Ja, det var. Er det kedeligt? Altså, jeg har så ikke spillet Counter-Strike om det. Hvad vælger vi? CT eller? Er du allerede inde? Ja! Hvordan kan I være så hurtige? Det er fordi, din computer er lort. Nej, din mor er lort. Det har du ret i. Men din computer også. Nej, min computer er ikke lort, min computer er pik. Jeg er CT. Nå, okay. Ja, så gider jeg, så tager jeg da bare te. Hvorfor står det? Fordi- Hvad dummer mand? Shot! Spray! Shalalo. Shulala. Ole. Shalalo, shalalo, shalalo. FCK, FCK, FCK. Skal vi prøve at gå ind og sige Barcelona sucks? Barcelona sucks. Nej, kan du ikke? Barcelona is a suck team. Barcelona. Hvem fuck? Barcelona is a fuck lorte team. I hate Barcelona. Barcelona is for gay. Headshot, double kill. Du er bare bøsse. Svær, jeg gik over på den anden hold. Ej, det er din lille luder. Ja, jeg lyder. Fucking rigtigt. Fuck dig, Leo. Lego! Ja, jeg har min candy apple. Russia! Jeg har min Mac 10. Jeg har også min Mac 10. Min seje forrest. Fuck, jeg var ved at dræbe Leo, jeres leder. Men man skulle ikke tro, vi var på et hold. Ja. Fik en! GG. GG. Ja! Stjæl kill. Tror du, hvis jeg skifter team, tror du så, jeg går et våben ned? Ja, det gør man altid. Man går altid alle sine våben ned.
Eller jeg er C. Jeg havde holdet det fuldt. Ad. Hvad for det her? Theo. Okay, jeg ved, hvad den jeg skal tage. Hop den herned, og så vend herned. Og så løb den her vej her. Du sprayer rigtig, rigtig dårligt, vil jeg sige. Hvis det havde været dig. Mit aim er også godt med AK. Jeg har rapporteret en eller anden for hack. Var det det? Jeg har rapporteret masser af mennesker bare og skrive LOL. Oh my god, jeg headshottet lige med AK. På spray. Nej. Spray er svært at lave headshot med. Jeg rapporterede bare spilleren for hack. Og alt muligt andet. Hvad hvis hans spil bliver slettet? Sødt for ham. Jeg fik dem headshot! Det var dig, jeg fik. Faktisk meget perfekt. Hvad? Det var faktisk meget perfekt. Ja, det er det, jeg siger. Shololo. Nej! Jeg synes, jeg nakkede ham med spray. Du kan ikke spraye med en shotgun. Jeg kan. Han sprayede mig lige med. Han skød mig lige i mavesængen. Der med besæk mod varehjem. Mouse. Skal du fræk? Jeg skal altid være fræk. Fordi jeg skal bedre våben end dig. Du er kun i våben 1. Der er indbrud! Jeg fik ham, der er brød ind. Ej, så får du være mig igen. Så får du revenge. Vi nakkede en med kniv! Hvad? Nakkede en med kniv, som gik ind i vores base. Der var en, der var ramper. Men lille nyder. Lille lyder selv. Fuck, det går dårligt. Vi vil ramme dig! Hør du, hvordan kan de rykke? Hvordan kan de undgå at blive taget skade, mand? De tager sikkert skade, de bliver... Hop bare ned! Wow! Bum, bum, bum. Det er med det. På Razors for 1 her. 2. Jeg har 5S. Jeg kan godt lide at sidde og sigte på ham sådan konstant. Pigman. Ej, der er en, der allerede har... Hej, Pigman. Jeg fik ham ikke. Og en nickmand, der stod Pigman. Lige i mavesækken med kræfter med dødkern, den lille lort. Jeg har min Ashwood. Jo, jeg havde lige håbet på, at jeg kunne lave... Nej, jeg stiller op og lader foran alt det der. Du kunne egentlig være så sjovt, hvis du... Han rammer mig ikke engang, mand, og så dør jeg. Bliver bare lige skudt i mavesækken. Don't get killed by Der er Liam. en, der har gold knife. Fuck, det er gode. Jeg ved ikke. Okay, jeg tager ham med gold knife, mand. Du mod mig, din hund. Du er altså teamleder, der har gold knife. Det er din teamleder. Nå, shalala. Jeg blev vist ikke på sidste pladsen. Han er... Phoenix! Ja, det bliver der. Hvordan var mig, der stemte for den der... En til.
det kan jeg så faktisk også. Okay, jeg er terrorister. Det er jeg sgu også. Jeg kan ikke vælge. Og så skal den til at indlæse det hele igen. Det er så klamt. Vi er næsten færdige. Ah, hvad? Min loading screen er næsten færdig. Min der kunne være internalisere verden. Mine vel. Nu er jeg inde. Hvad for en er Leo på? Terrorist. Jeg tager tævepikke. Og surt, du kan ikke være kommet på tæve. Nå. Jeg gider ikke spille mere. Jeg går ned, jeg dræber Marius. Okay. Det må du vel også gerne. Altså, det er færdig. Someone swift team. Jamen, jeg starter en afstemning. Nej, scramble teams. Blandt holdene. Siger du bare, det kun er os to? Jeg tror bare, jeg står laver headshot. Ja. Godt så. Du ved ikke, at du er deres teamleder, ikke? Nej, hvad? Hvad? Okay. Fuck, but just people help me. Jeg tror aldrig, jeg har spillet sådan et godt game, mand. Det er første gang i sådan en pæn lang tid siden, at jeg har holdt ud. Som om. Fuck you, Nick man. I gotta kick your mom right in the face. Det er så aggressiv. Ej, fuck er det der, ikke kan dræbe den der. Jeg lavede bare headshot på mig. Gør det? Jeg har gjort din hund. Ups. Det var dig igen, altså jeg slår dig i. Så flækket din mor. Så havde jeg flækket hende lige i sin pussy. Og så gør du det ikke. Ja, det er poison. Det har jeg da også. Okay, kan vi ses nede i bunden af banen? Kommer ned i bunden af banen? Og så når så du var brække benene. Nej. Jeg mistede våben. Ja, det er fordi du begik selvmord. Kom ned i banen. Ej, hvis man våben, når man begår selvmord. Det kunne jeg godt, jeg vidste. Kom ned. Ja, hvis dine venner havde ikke givet det, være med at skyde mig. Jeg vil skyde dig. Prins Ali! Jeg er nede i bunden. Ej, så får jeg ikke ham der Geo. Bare det kunne den våben bedre end mig. Nej, jeg døde en kniv. Det er synd. Altså, jeg tror også ham der... Ej, oh my god, nu har jeg startvåbnet igen. Ja, nu har jeg allerede andet våben. Jeg har kun et liv tilbage. Jeg sagde, jeg kunne da et liv tilbage. Jeg så en anden. Og det holdt bare kåret. Nej. Ja. Jeg sveder det i hånden lige nu. Prins Ali! Jo. Eller han er sammen med Galil, hvad fanden ville han sende den hund? Han har reddet mig ved at dræbe dig. Det går rigtig godt for mig lige nu. Prins Ali! Angreb du også? Jeg har ikke engang været nede i jeres base endnu.
number. Jeg må dræbe dig en gang, men jeg må ikke dræbe dig igen, nej. That's the way we do, we go on this side. Ej, okay, så skal jeg lade. That's not fair. Jeg har ikke engang skrevet den holdkammerat endnu. Jeg har fundet dig. Nej, jeg tog en kniv. For du går dårligt for det lige nu. Ja. Åh, det er deroppe, han står, den lille lort. Jeg bruger det bare samme tricks. Åh. Oh my god, der er helt sådan nogen, der knifer mig, mand. Nickman har opnået guld. Opnået golden knife. Og det bliver skudt. Ja. Godt så, Nickman. You win this game. I know it. Lægger vi en number her. Du kan ikke flække ham. Og jeg kan ikke flække nogen, jeg har flækken. Ej, så kommer en number, jeg kræfter mig igen. Ej, men altså bliver kræfter mig skudt ud fra siden af. Nate man, get a win with a knife. Nu væk, hun faktisk gå til mig nu. Det er lidt spillet CSGO. Jeg sidder faktisk midt i en optagelse heller. Det er faktisk rigtig upraktisk. Går man bare AFK, fordi man bliver... Comes up with a... Nej, comes up with some cases. Au, staten. Var han nøje, mand? Come so get me a knife. Come so get me a key. Get me a skin, then I will love you. Ej, jeg kommer til at skrive ej i stedet for. Come, then I don't will kick you on. Yes, we win this game again. Oh! Nova! Supernova! Superkova. Hvad er chancen lige for at vinde Nova? Det ved jeg ikke, lille. Og især lige den der. Det er faktisk fedt, ne? Ja. Hallo, mit, der var lilla rundt om. Hvorfor har hun filmet? Skriver du hele tiden noget til mig over Skype? Hvorfor? Skal vi høre mig? Jeg er terrorist. Har jeg nået det? Okay, det vil jeg også sige. Team Destruction 5 on the same team. Jeg er teamleder. Stod der det? Nej, nu jeg er stadig teamleder. Suck my dick, you little girl. Ja, nu er du teamleder. Suck my dick, you little gay. Au, det var altså ikke meget længere. Your mom is so fucking gay. Fuck, det går lente. Okay, lige nu går det meget godt for mig en anden. Hvordan fuck kan jeg have så godt game lige nu?
Jeg siger, jeg har et fun godt game nu, og så lige om det, så dør jeg. Yes! Fuck yeah, jeg er famous. Yes! Jeg tror helt klart, jeg vinder et skin lige nu i det her game her. Hvad hvis du taber? Hvad hvis du taber et skin? Jeg tror ikke, du kan ikke tabe skin der. Du kan også vinde et skin eller en case. Hvis du vinder en case, så er det også fint nok. Yes. One down, one more to go. Ja, hvis jeg vinder en nøgle, så er det okay. Det er ikke altid, du vinder en nøgle. Men man kan godt. Fuck, jeg under deres hold lige nu. Ja, det mindste, jeg er den næstbedste på hold. Jeg står stille, jeg kan ikke bevæge mig. Okay. Okay. Så lige nu går det meget godt. Ja, jeg har lige fået første våben. Wow. Flot. Jeg er oppe i nummer 5. Og du plejer at være hunde. For at du er alt for høj. Hvad er det? Okay. For jeg er faktisk helt oppe i Galil. Okay. Jeg er helt oppe i P90. Fuck, jeg skal spise. Fuck. Ja, mor, jeg kan ikke sidde midt i et game. Det hørte YouTube. Nu er færdig, så kan jeg. Mor, jeg kan ikke lige være færdig. Kan jeg ikke lige være færdig, for den højeste han er oppe på 11. Shut up. Ja, okay, så kan man lige ryge, når jeg ikke ser det. Jeg håber, jeg får godt spille. Ikke med byen. Jeg dræbte din mindre, ikke mig selv. Ja, jeg tror ikke, jeg kan længere end dig. Jeg sagde sgu ikke noget. Okay. Jeg siger bare, at jeg længere end dig. Shut up, your little girl. En som lige skulle træne til sprayer. Hvad er det? Jeg så en som lige skulle træne til spray lidt, han ramte bare slet ikke. Mig eller dig? Jeg så en. Han ramte slet ikke mig. Jeg havde noget, de bare sådan... så blev jeg bare spray, men jeg kan bare ikke ramme. Au! Jeg forstår ikke, hvordan han ikke kan være død. Jeg står facepunker ham lige i hovedet. Med en shotgun med XM 2014. Au, mit liv på grund af ham, da han skød mig. Jeg håber, hvis jeg får et eller andet psycho, det her skal trade den, altså, så skal jeg finde ud af, hvad det er fat. Der var en, der fik mig med en sej kniv. Ja. Yeah. Den ham, der vinder, han har kun 2 våben tilbage.
Jeg skal da selv tage mad og det bagefter. Nå. Er du bekymret på ham? Nej, jeg står på ham. Hvor sejt. Han kan faktisk ikke engang mærke, at jeg stod om. Ej, mand. Jeg kan ikke engang dræbe mig. Ej, kylling, mand. Mest bliver på sidste. Nej, det må du ikke. Ej, heller ikke. Heller, jeg stod ovenpå en, og så kunne han ikke se mig, så skød jeg ham. I hovedet? Ja, jeg skød ham lige i hovedet. Det var sgu da ham, der skød dig. Jamen, jeg døde af ham, men jeg skød ham i hovedet. Jeg døde bare af ham. Jeg dræbte ham der teamlederen. Ja, jeg bliver 6 eller 8, jeg var på mål. Nej, der er 2 af dem, der har gold knife. Den ene af vores hold gik. Пидора, сейчас зарежу тебя. You are fucking Russia. Соси хуй, блядь, пидор. Nu er man AVP sådan for. Hvem finder noget? Kom nu, sig mig. Ja! Det var rekord, mand. 2 ting i hver gang. Vi kan Men få... der chroma. Jeg skal lige spise, så kan vi fortsætte bagefter. Fuck, jeg er god. Jeg skal lige spise, Frederik, så kommer jeg igen. Shit.